grønne lys. Det brænder som ild i min hjerne. Hvem er jeg og hvad? Et isnende gys. Mine tanker er spredte og fjerne. Det sidste jeg husker, det var et slag. Hvorfor blev jeg slået? For hvilken sag? Var jeg mand eller dyr? Var jeg helt uden fejl? Var jeg helt, eller var jeg med dem, der skreg hejl? Mon jeg gjorde lidt nytte i en babysæl, slået med kølle og flået. Et snevigt dyr, nu blodig og fæl, har man grænsen for vanvittigt nået. Eller var jeg en tyr, som trods tilskuerens råb måtte kæmpe min kamp uden det mindste håb? Var jeg offer for magt, som med slag og tortur slog mig ned for at styre et råt diktatur? Mon jeg gjorde lidt nytte i livet? Og hvor begyndte mit liv? Var jeg mæt eller sulten fra starten? Forrest i krig for en sag så naiv, har jeg ændret ved noget på farten? Nævn steder og ting, som jeg givet har set. Jeg ved nu, jeg stammer fra denne planet. Er jeg den, man har glemt og så sjældent har brugt? Er jeg kendt som samvittighed? Det lyder da smukt. Mon jeg stadig gør nyt?